Bastian stukket af med din pinde. Min pinde. Så må du tage den fra ham jo. Fang ham så. Ja, se om du kan fange ham. Nej, prøv at se om du kan fange den, så tag den fra ham. Nej, rolig. Ikke slå ham. Du stikker den af med den anden. Han er en vise. Det er du kan styre ham da. Jeg kan da ikke hjælpe dig, jeg er jo ikke oppe ved dig. Min. Ja, han leger med dig. Han er da en bise af Bastian, hva'? Så er du det, han oppe helt oppe fra. Nej. Og nu tager han dit ben igen. Har du brækket benet? Nej. Du kan stadigvæk hoppe på brækket ben. Det er ret godt klaret, kan jeg ikke sige. Han leger med dig. Jeg skal fange den med tænder. Fang mig jo. Så får man fange ham nu, du. Skal vi løfte ham ned igen?